Jeg kan godt lide at konkurrere, og jeg vil gerne, at de andre de også er med på at konkurrere. Det er ikke sjovt at ligge og konkurrere med sig selv. I starten. Det er når lamperne de lige går ud, og man skal afsted. Sådan en 30-40 motorcykler der prøver at komme først ind i det samme sving. De vil alle sammen gennem svinget samtidig. Hvor meget er der plads til? Kan jeg lige få den ind? Kan jeg nå at bremse? Kan jeg nå at dreje? Det handler om at blive bedre hele tiden. Og at de ting, vi har sat os for, de lykkes. Når vi har justeret på motorcyklerne, og vi ved, at jamen, nu har vi det rigtige dæktryk, vi har fået sat den rigtige gearing, så går vi ud, og så sætter vi de gode omgangstider. Det fællesskab, som vi har her i teamet, det er egentlig det, jeg også forsøger at skabe, når vi er på arbejde, og vi arbejder på vores store projekter og vores store sager. Der vil jeg også gerne, at vi arbejder som et team, og vi sætter barren højt og sigter efter at nå så højt et mål som overhovedet muligt. Interessen for teknikken i motorcyklerne, den kom, da jeg begyndte at mærke nogle begrænsninger i det her maskineri i forhold til, hvad jeg selv ville med det. Så kunne jeg blive nødt til at begynde at optimere på, jamen, hvordan skal affjedringen så være? Hvordan skal gearingen være til de enkelte baner? Det med at skabe ting, det med at udrette noget, det er helt klart succes for mig. Hvad du siger her? Jamen, du ved også godt, man må ikke overhale, når der er gul flag. Og straks begynder alle undskyldninger. Hvem kom først over stregen? Jamen altså, hvem kom først over stregen? Det er som regel mig, der stikker af. Kig, man kan dog lige at vinde. Det er man ikke i tvivl om. Det er sgu rigtigt.